indsamlingen op, at vi lige holder til minde om han 1 minuts stillhed. Ja, tak. Ja, og vi har en hel masse klapsalver gemt til jer nu, fordi de bliver lidt på scenen endnu. Jacobiskoles børnekor. De har ikke sunget så længe. Lydia gav en dag Pia den opgave ligesom at samle et børnekor på Jacobiskolen, hvor Pia arbejder som pædagog. Pia fik accept af sine ledere til at gå i gang, skrev til forældrene, og inden hun så sig om, så var der 13 piger fra 2. og 3. klasse. 3 måneder har koret kun eksisteret. Jeg kan levende forestille mig, hvad det kan nå at blive til, når I først får øve i flere år endnu. De øver 1 time om ugen i SFO'en, og så kan jeg sige, at pigerne glæder sig voldsomt til, at de skal lave en koncert til Jacobiskolens koncert i Smedeværkstedet i Varde en gang i december. Men vi skal høre mere til dem i dag. Det er sådan, at pigerne selv bestemmer, at det ikke rigtig piger, hvad for nogle sange de har lyst til at synge. En af dem, som de vil glæde os med her i eftermiddag, kender vi alle sammen, det er Midt om natten. Car
Sankt Petri. Det her, det var pigerne fra Sankt Jacobi. Tusind tak til jer piger. Fantastisk. Ja, pigerne fra Sankt Jacobi, men det er sådan, vi bliver i Varde et stykke tid endnu, et par sange endnu, kan jeg sige. Det næste kor, der kommer på podiet, det er nemlig Varde Mandskor under ledelse af Carl Freddy Petersen. Varde Mandskor har 110 år på bagen, men jeg vil allerede nu her understrege, at der er ingen af de nuværende medlemmer, der har været med lige fra starten. Det blev stiftet i 1906 hos en konditor, har jeg ladet mig fortælle, det hed Kås i Vestergade, under navnet Varde Sangforening. Og jeg ved ikke hvorfor, når jeg hører noget, der hedder Sangforening om Mandskor, hvorfor jeg altid kommer til at tænke på Sangforeningen Morgenrøden. Storm P's gamle monolog. Og jeg kan se, det er måske heller ikke helt ved siden af. De samles en gang om ugen for at bolde sig i den danske sangskat, primært den danske sangskat. Varde Mandskor har givet mig en stor oplevelse, hvilken de alle sammen er klar over. Det blev sådan, at da jeg kom til byen her i starten af 70'erne, startede på Esbjerg Seminarium, der mødte jeg en legendarisk person, som hed Gunnar Grosen. Gunnar Grosen var på et tidspunkt dirigent, da han på sine gamle dage efter hans tid som lektor på seminariet i Esbjerg, så flyttede han til Varde, og der var han dirigent for det her kor. Gunnar var meget syg til sidst, og det var sådan, at han vidste også godt selv, hvilken vej det var. Inden jeg skal fortælle lidt om, det var en sang, som Gunnar han selv havde skrevet til sig selv, til sin egen begravelse, som Varde Mandskor faktisk sang ude i Hjernekirke, som hedder, jeg tror sangen hed Nu rejser jeg bort, eller Nu drager jeg bort, eller noget af den stil. Gunnar var en legendarisk mand, ham der har, jeg har meget at skylde ham for, det var ham der lærte mig op i revyfaget. Der var også en lidt sjov historie, som jeg synes, jeg vil fortælle om. Han er en af de få danskere, som blev beskåret og læste sin egen nekrolog. Der var to, der hed Gunnar Grosen her i byen, og den ene, ikke så han er død før den anden, og det var altså ikke min Gunnar, men den anden. Og det havde Jyllandsposten ikke helt fået fat på, så de havde lige lavet en nekrolog over seminarielektor Gunnar Grosen. Og hvis man kender Gunnar, og det gør jo, så er det lige hans stil. Dagen efter, da han havde læst sin nekrolog, så ringer han op til Jyllandsposten, og så siger han, ja, det er afdøde. Der er visse ting med hensyn til min nekrolog, som jeg ikke er helt tilfreds med.